Kryds og tværs spænder i dag over et bredt felt af lyd, fra små pibelyde til larmende hestekræfter. Vi begynder med en buskrydder på 4 hjul. Og det med buskryderen var ikke ment som en fornærmelse. Motoren i de her mini-racere svarer til motoren i en buskrydder. Til gengæld går det stærkt. De her lastbiler kan køre 80 km i timen og vejer mere end 10 kilo. Klart, at påsætterne har travlt med at komme af vejen. Der er DM i mini-race i Vejle. Det er store legedrenge, som hygger sig med benzin og larm, og den måde er det jo hobby, men det er også sport på den måde, at det er jo et officielt mesterskab, altså i DASU, Dansk Automobilsportsunion. Så det er ikke kun for sjov. Bølgerne går også højt en gang imellem. Der bliver moslet med teknikken som til et rigtigt racerløb. Heinrich Schweitzer er kommet helt fra Køge for at vinde DM i økoklassen igen. Han vandt nemlig sidste år. Hvad er det, den har på dækkene? Det er dækvarmere på. Ligesom man har på Formel 1-biler og rallybiler, så har vi det også på vores fjernstyrede biler. Det fungerer jo bare, at du putter den rundt om dækkene, så varmer du op, så du har maks greb i dækkene. Vejle Mini Racer Klub kører kun med benzinbilerne 1 gang om året på grund af larm. Og der bliver gået til den. En chip i bilerne registrerer tider og antal omgange. Kan man køre råden i sådan en sport? Ja, det kan man bestemt. Og så får man straf. For hissige brøl til en stille pipen. 6 uger er de her Sankt Bernhards hvalpe og fuldstændig bedårende. Men inden vi griber efter tegnebogen, så er der mulighed for at se her, hvor store de bliver. Den her er for eksempel en hvalp. Hvordan kan du nænde at sælge dem? Det er også svært, det kan jeg godt sige, og det er heller ikke alle der får lov at købe den da. Ejerne af de store hunde kan også få deres hunde bedømt i en konkurrence. Dommerne kigger efter hovedfacon, benstilling og... Ser også hunden i bevægelse. Vi ser nogle gange, hvis en hund den går langsomt, så går den sådan pas. Og det må de helst ikke. En voksen Sankt Bernhard spiser 1,5 kilo tørfoder om dagen og noget rugbrød. Og en voksen han kan veje op til 100 kilo, eller lige så meget som en fuldt udvokset TV-Syd-journalist. Er det rigtigt, at de engang har suset rundt med konjak i en tønde om halsen nede i Schweiz for at redde folk, der var faret vild? Ej, det er en skrøne. Så er vi tilbage, hvor det larmer infernalsk og lugter af benzin. Motorcykelklubben Falkene i Haderslev holdt i dag åbent hus for venner og familie. Rygmærker, det er andet end det, man normalt hører i medierne. At vi er ganske fredelige, stille og rolige mennesker, som mødes, kører motorcykel, drikker en øl, spiser en pølse og drikker nogle sodavand. Jamen, hvad betyder 99%, som står der for eksempel? Jamen, det betyder netop lige det, at det er de 99% af os. Det er dem, der er ganske fredelige og som ikke gør noget som helst. Mere end 100 motorcykler og op mod 300 gæster tegnede det til her midt på eftermiddagen. En af dem er Carl Erik Mikkelsen, der selv har samlet sin gamle BSA, som han fik i en kasse fra USA. Jamen det er jo nok mere nostalgi, at vi kører rundt på sådan noget jo. Falkene blev startet i 1968 og en af Danmarks allerældste MC-klubber. Claus Pørksen har været med i 30 år. Det startede med at være de unge, der kørte. I dag er det faktisk alle aldersgrupper, der kører i forskellige relationer.